jo sket. Jeg har brug for, at du holder lidt om mig. Jeg så dig i dag. Du så simpelthen så smuk ud. Hvad siger du til at flytte? Flytte? Hvorfor det? Jeg har bare lyst til at prøve noget andet. Nu ryste posen lidt, gør noget andet. Så siden hvornår er du blevet frisk på det hele? Siden jeg fandt ud af, at du har en anden.